Ja, vores formål er at finde ud af, hvilken blodtype vi har, og om det er rhesus positiv eller rhesus negativ. Vi forventer at se, at vi har blodtype A eller 0, da der er størst chance for at have en af de to typer. Og derfor går vi ud fra, at i hvert fald en af os er rhesus positiv, da der er 85% af befolkningen, der er det. Yes. Så til lidt teori. Ja, vi beskæftiger os lige nu med AB0 blodtypesystemet, men der er faktisk 22 forskellige blodtypesystemer, som man kan beskæftige sig med, men AB0 er det primære. Inden for de her blodtyper, så er der det, der hedder antistoffer og antigener. Antistoffer, det er det, man kigger på, hvis man skal donere blod, og antigener, det er det, man kigger på, hvis man skal modtage blod. Lad os nu sige, at jeg har blodtype A, så har jeg antistof B. Ergo kan jeg ikke modtage blodtype B. Og antigener, det er jo så bare blod eller A, fordi jeg har blodtype A. Ja. Og i tilfælde af, at jeg får de her B-blodtype, hvis jeg er A, så vil der forekomme agglutination, hvor mit blod det vil størkne, og jeg vil dø inden for cirka 30 minutter. Meget voldsomt, men det er simpelthen de her antistoffer, som sætter sig på de røde blodlegemer, som får dem til at klumpe sammen. Ja. Og så er der det, der hedder fænotyper og genotyper. Fænotyper, det er det, der kommer til udtryk. Det er for eksempel det forsøg, vi lige har lavet med, det lille kort her med antistoffer på. Og ja, genotyper, det er så, AA eller A0 eller BB, B0, ligesom man ser med brune og blå øjne. Ja, altså for eksempel skal man kun have et B, altså et stort B for lige den, for eksempel for, eller ja, hvad siger man, for eksempel hvis vi tog øjenfarve, skulle man kun have et stort B for at få brune øjne, fordi den er dominant. Så har vi noget til agglutination, som er, når modsatte antigener og antistoffer mødes, så kan man sker der sker en sammenklumpning. Og det er også den måde, vi kan se vores blodtype på det der Eldon-kort. Og der kan også ske agglutination i ens blod, hvis man for eksempel får det forkerte blod. Og så vil blodet også begynde at klumpe sammen, og det vil gøre, at de røde blodlegemer bliver ødelagt, og det vil gå ned og sætte nyrerne ud af funktion, hvilket vil resultere i, at man dør. Ja. Og så har vi vores resultater, og jeg kunne se på mit Eldon-kort, at jeg er 0 rhesus positiv, og Kasper er 0 rhesus negativ. Yes. Ved inddragelse af min blodtypejournal, så kan jeg ligesom se, at i forhold til mine forældres blodtyper, så kan jeg have DD eller stort D, lille d eller 00, fordi at min mor er 0 rhesus negativ, og min far er 0 rhesus positiv. Og der ved jeg også, at jeg har A og B antistoffer i mit blod, og jeg kan donere blod til alle dem, der er 0, A og B, men de skal alle sammen være positive. Og jeg kan modtage blod fra 0 rhesus positiv og negativ. Ja, og så hvis vi kigger på min, så var jeg jo 0 rhesus negativ. Og jeg ved, at min far, han er lille D, eller det vil jo så sige, at jeg er lille D 00. Og jeg ved, at min far, han er også rhesus, eller 0 rhesus negativ, så han har de samme genotyper som mig. Vi ved så ikke helt, hvad min mor er, men man kan sige, at hvis hun var 0 rhesus negativ, så ville hun nok vide det, fordi så vil hun være universal donor. Så derfor må man gå ud fra, at hun er 0 rhesus positiv, stort D, lille D, fordi jeg skal have et lille D fra hende. Ja. Og jeg kan jo som sagt donere blod til alle, fordi jeg er universal donor. Fordi jeg ikke har nogen, antigener
på min blodtype. Eller røde blodlegemer hedder det jo så. Og jeg kan kun få blod fra andre med 0 rhesus negativ. Ja. Og hvis en af os skulle have været universal modtager, så skulle en af os have været AB positiv. Og det vil sige, at man ikke har nogen antistoffer. Ja, og det er vi begge to er rhesus eller 0. Det vil sige, at vi er recessive og viger fra den dominante. Som er A eller B. Men det har vi jo så ikke. Ja, og nogle fejlkilder kunne være, at man havde blandet antistoffer og antigener sammen, eller hvis man rører antistofferne på ældrekortet, f.eks. ved en tommelfinger, inden man bruger det, så kan det blive tydeligt, hvilken blodtype man har. Ja. Ja. Præcis. Ja, jeg kendte jo min blodtype i forvejen, så det her var jo bare for at se, om det egentlig virker, kan man sige, det her eksperiment. Og det gjorde det jo så min hypotesen fra min side, den er i hvert fald verificeret. Ja, og så gik vi også ud fra, at en af os måtte være rhesus positiv, da 85% af befolkningen jo er det. Og det er jeg, og det vil også sige, at vores hypotese er verificeret. Ja. Har du andet, du vil tilføje? Nej. Så synes jeg bare, vi skal slukke kølken. Prøv lige at se mælk, Julie.